Depo on the beat. Nu også se, om de får bedre fat i Nordsjælland. Fine driblinger af Kamaldeen, men det er tilbage. Han kunne sætte sin holdkammerat op i vandet, men for mange berøringer. Men altså, kom bedre ud, Midtjylland. Vi glemmer det her af Kamaldeen. Kamaldeen kan komme ind og farvestå det, men kommer... Ølborg. Rygaard, fint af ham. Sulemana. Desmarts kommer forbi Gammelby. Godt spillet ind. Overhovedet hører Mathias Nielsen. Skal han igen forholde sig til Kamaldeen. Kamaldeen. Det er anden gang i dag, Marks, den er blevet sendt. Igen går han altså lidt galt i byen, Vindal. Ej, det kan godt være, han skal overveje at bokse lidt mere. Ja, åh, så er der plads herovre til Amon. Kan han blive vendt rigtigt? Det kan. Kamaldeen. Ja, godt forstå. Fair nok. Ham her skal spille hurtigt. Han skal op i fart. Kommer der også Kamaldeen, så direkte mod målet. Det glimrer det. Kamaldeen, lang hjørne, mand, på plads der. Dårlig aflevering, han har måske også været lidt halvstegt. Pep Biel. Ankersen bliver rundet, og så igen. Kamaldeen skal nu komme ned her. Og det kan de ikke. Ja, eminentivt og hurtigt. Han er hurtig, ham her. Kamaldeen har Rygaard med inden foran, men de kan ikke rigtig nu komme med, så han skal ind og afslutte selv. Sætter to mand på halen, og så afslutningen. Sådan kan de komme afsted. Ja, det er godt, kunne du se ned i banen og forvente det over til Kamaldeen, og så har han de her en mod en. Kamaldeen igen. Vil han gerne op i fart? Ja, han prøver det næsten hver eneste gang, ikke? Den der udfordrende... Ja, det her, det kan han. Lav tyngdepunkt, Kamaldeen. Kommer forbi at stå i balance, Brøndby. Går for langsomt med at få den over. Det gik godt, at Kamaldeen Sulemana Frindrup offrer sig. Sulemana med Hermansen. Det har jeg set indtil videre, det har været... Det er det bedste, jeg har set Brøndby meget, meget længe. Også fordi fornemmelsen har været der. Altså, jeg har siddet... Kamaldeen, der vandrer, så
mod Kamaldeen, og han bliver ramt, men det kommer op i fart, så kommer han altså afsted. Det gør han også her, Kamaldeen. Afslutning! Og løb ind centralt også. Nu skal Kamaldeen også være i stand til at se. 4 mod 2 faktisk i det bagerste område. Det så ud til Kamaldeen, tog den med hånden. Han kommer til indlæg i stedet. Lav et hjørnespark. Det er i hvert fald forberedt på i Horsens. Kamaldeen. Brede dansetrin, god aflevering. Ud af Tanka, får den lagt ind. Kamaldeen afslutning. Og så er Rita, der er vel 15-20 sekunder mellem de to afslutninger. Der er gæst hos Kip Henriksen og Laudrup. Gode ting her for Kamaldeen, så han er afsted, og så er der plads ud hos Rydegård. Han vil måske selv, Kamaldeen, det vil han der. Det var tanken, at han skulle skiftes væk, hvis ellers markedet tillod det. Tjensinkul problemer, Kamaldeen får en foræring, Kamaldeen til 1-0 for... faktisk. Kamaldeen, han kan finde på lidt af hver. To udfordrer sig at tjekke ud igen. Kamaldeen, der er ikke i, og Nordsjælland! Det er jo mandt. Kamaldeen, hvad er uvendigt for det her? Kamaldeen ned efter. Lala! Det er viser der. Kamaldeen, vi sidder i en klassevinkel her. Det er for vildt. Nej.